Hej, jeg hedder Rudi og Jeg er teknologispecialist hos Siemens. Jeg har medbragt en komponent, som jeg meget gerne vil vise jer. SiTop PSU 6200. Det sidste nye skud på stammen inden for Power Supplies. Og i det efterfølgende vil jeg meget gerne fortælle jer om de fortræffeligheder, der er ved denne komponent. På fronten af PSU 6200 er der en DCOK-statusled. -OK Desuden er der så også en række led, som udgør det som diagnosemonitor. Det vil altså sige, at vi får belastningsgraden af pauseplejen vist her i steps af 30 Endvidere kan diagnosen så også fortælle, når der er 10 tilbage af pauseplejens levetid. Fra 10 ampere og op efter vil man øh, bemærke, at kontaktsættet er, på fronten er lyst, og det betyder, at den kan kommunikere med et digitalt input, det vil altså sige, at den bruger grønspættebogen, og så kommunikerer den sin diagnosetilstand over i controlleren. På vores supportsider der findes der øh, færdige funktionsblokke og faceplates, man kan anvende i sin applikation. Og dette gælder også øh 3 og 400 kontroller. Her er et eksempel på hvordan det kunne være bygget op. Vi har vores power supply, vores PSU 6200, DC status OK. Belastningsgraden på diagnoselederne, den forsyner vores 1500 CPU og vores comfort panel. Og så har den en kommunikationslinje fra vores kontaktsæt og op på et digitalt input. Cirka hver tredje sekund vil den sende informationer op til kortet heroppe. Over på vores Comfort panel har vi et overblik med forskellige vinduer. Vi har status. Vi har output. Vi har generel information. Og vi har trend curves fra 6200. Så det er en masse diagnoseinformation, som man får ind via øh, det digitale interface. Der er push-in terminals, som den første C-Top-power supply har, C-Top 3200 push-in terminals, som er fleksibelt og stærkt. Side-by-side -side installation, vi skal ikke have nogen respektafstand imellem power supplies, det vil sige, at øh, vi sparer plads. Indbygning. På input -siden er der filter, øh, som øh, tager øh, høje strømspikes, således at den er beskyttet. Og så fås den i en bred vifte af øh, størrelser. 12 volt fra 2 ampere til 12 ampere, 24 volt 1 fase fra 1,3 ampere til 20 ampere, 24 volt 3 øh, 5 ampere, 10 ampere, 20 ampere og des kan øh, PSU6200 belastes med op til 120% kontinuerligt ved øh, temperatur op til 45 grader Celsius. Så so what's not to like? Tak fordi I gad at lytte til mig. Og pas på jer selv derude. Hej.